Velkommen til Love Fitness nummer 65. Vi har en træning, der hedder... Første sektion er 15 minutter med forskellige cardio. Eller det vil sige, der kommer nogle high knees hver tredje gang, tror jeg, eller fjerde gang. Men ellers så er det forskellige øvelser, vi laver indimellem. Så 15 minutter med fuld skrue, 10.50. Og selvfølgelig 10 sekunders pause, lige drikke noget vand og videre til næste øvelse. Bagefter der, så skal vi lave 5 øvelser, 20 gentagelser. Og det er nogle øvelser, hvor jeg bruger mine 2 10 kilos håndvægte. I kan ikke bruge den her, den her øvelse, der skal I have 2 håndvægte. Hvis der I ikke har det, så kan I tage en kettlebell, og så kan I, der er en af øvelserne, I får lidt svært ved at lave, men I må finde noget alternativ, eventuelt lave en push-up, og så tage kettlebell med op og lave en pull-up, eller sådan en, med en kettlebell. I kan jo selvfølgelig ikke lave en armbøjning ned foran jeres kettlebell, så der er I nødt til at stille den ud til siden, lave en armbøjning, komme op og stå til kettlebell, og så løfte. Der laver jeg armbøjning på min håndvægte, og jeg løfter begge håndvægte op over hovedet bagefter. Så laver jeg wall ball, det vil sige, der tager jeg mit uki, og så laver jeg nogle dybe squat, og så kaster jeg bolden op i luften, op mod væggen. Og hvis det er, at I ikke har en bold, men I har en kettlebell for eksempel, så har I bare jeres kettlebell, og så laver I en dyb squat, og kommer op over hovedet og ned igen, okay? Så en dyb squat, det er altså ned, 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 okay? Og så kommer der, så er der uhi, Russian twist. Og der kan I jo lave det med en håndvægt, en kettlebell, måske ikke helt så tung som den, I løfter op over hovedet. Og der tager jeg min uhi, så jeg laver en uhi twist, og så kaster jeg op over hovedet. Uhi twist, kaster op. Hvis det er, I har en bold, men I har en håndvægt eller noget andet, så laver I bare en uhi twist, og så, en Russian twist, og så løfter I bare lige op over hovedet med jeres kettlebell eller jeres håndvægt. Det tror jeg var det. Så vi starter. Jeg har ingen fornemmelse af, hvordan de der 5 øvelser er 20 gentagelser, hvor lang tid det tager. Men jeg laver det på to videoer, for jeg er ikke sikker på, at jeg når det, inden videoen slutter. Og jeg gider ikke at stoppe lige midt i. Så derfor laver vi 2 sektioner, del 1 og del 2. Så del 1 bliver cardio-udgaven, og den laver vi nu. Og jeg sætter tiden i gang. 10 sekunders pause, 50 sekunders træning, og vi starter med mountain climbing, og jeg sætter ud i gang. 10 sekunder til lige at gøre klar. Og den første er mountain climbers. Så kører vi. Jeg mangler jo lidt energi i kroppen. Søger indad. Så når I sidder her og springer op, så pas på, at knæene ikke kommer ind. Men at I er en lige linje. Okay.
sørge for at komme kroppen tilbage, skulderen tilbage. Upsi. Og igen, husk altid,
I kan shippe. I kan lave løb på stedet. I kan stå og twiste. I kan stå og lave jacks. I vælger sådan set selv. Og noget, hvor I får pulsen op.
Et sekund. Hej Nis. Afslutningsvis. Hej Nis. Activity completed. Og hvis du synes, det her det var fint, du har ikke mere end 15 minutter. Jamen, så er 15 minutter også fint. Så længe man bare presser sig selv, så vil jeg sige, så langt ned som til 5, 6, 7, 8 minutters træning på en dag, er rigeligt, hvis bare du presser dig selv. Så husk det nu. Lad være med at springe over, hvor gæret laves. Lad være med at snyde. Jeg kan jo ikke se, om du snyder. Men lad være med at snyde. Du snyder kun dig selv, og du skal bare træne endnu længere tid for at opnå resultater. Så tak for i dag. Jeg laver del 2 lige om et øjeblik. Og der vil jeg til sidst, når vi er færdige med træningen, fortælle, hvordan min kur er gået.